Jo, hvad så YouTube? Det er LB 1234. I dag vil jeg spille noget Blacklight Retribution. Ja, så skal vi lige se, hvad man kan lave lidt forskellige ting. Det er så min profil her. Emblem. Du kan gå herind på emblem, og så kan du gå herind. Og så kan du tage den her. Jeg har så taget den der, fordi jeg synes, den er fed. Jeg ved ikke, om jeg skal tage anden. Hvorfor ikke den der? Og hvis jeg nok har en anden af dem der, så skal det være... Så skal det være den der. Nej, det skal den der. Men jeg tager den og sådan laver noget gråt. Ja, det er det vi gør. Det må du undskylde, YouTuber. Nå, ja. Man kan se her, og der er en masse unlocks her. Ja. Så det er fint. Og titles, emblemer, emotes. Se. Der var du så bare whack. Jeg vil have. Så. Og så skal jeg den der også. Nå, det kunne man ikke. Altså, Sweet Home Alabama. Hallo, moj svin. Jeg bliver beskudt. Fuck yeah! Fuck yeah, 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 fuck yeah! Tæt på at tage ham, mand. Okay, han havde 56 HP. Så tæt på var jeg heller ikke. Så løber vi afsted med min lille assault rifle. Afsted med min lille assault rifle. Og der fik vi lige et kill, og jeg synes faktisk, jeg så en der. Fik vi lige et kill mere. Regnbueaber. Vi elsker jer. Ja. Det var da vist. Det tror jeg nok. Ja. Annoncer. Boys. Nå. Det var det. Så synes jeg egentlig bare, vi skal komme her. Play game. Quick join. Searching for games. Og nu har jeg ikke lavet det samme pjat, som vi gjorde i går. Det var godt. Så kører vi. Jeg er klar til at se Mike i røvfuld. Ja, det var så ironisk ment, jo. Jeg tror nok også, jeg opfattede det som. Om ligger også sådan her, så kan man se igennem bagen. Det er faktisk smart. Ligesom en wallhack. Der er ikke nogen i nærheden, mand. Jo, der er en her. Og det ved jeg bare, der er ikke også.
motherfucker! Sweet home Alabama. Sweet home Alabama. Sweet home Alabama. Sweet home Alabama. Yo. Au. Almost double kill. Ej, hvor var det til på, at jeg fik double kill, mand. En 5-2 score, det er sgu da okay. Det gør på tredjepladsen. Det er sgu ikke dårligt. Shit, den der. Hvor fik jeg en? Yeah. Jeg sidder lige og optager, men du kan da være med i optagelsen. Ja. Ja! Men nu lige hils på YouTube. Hvad? Black Light Retribution. Det er et free spil ind på Steam. Det er faktisk helt fedt. Du kan få... Hvad har du, siger du? Jeg har kun en time eller noget. En time? Okay. YouTube, vi ses en anden gang. Og jeg må undskylde, jeg lige blev forstyrret af min ven der på Skype. Men det må I sgu leve med. Men I må hygge jer. Vi ses.